Hej alle sammen, velkommen til den her video, hvor vi i dag starter på Little Nightmares. Jeg glæder mig rigtig meget til det her spil. Jeg er også lidt sådan lidt nervøs for det, fordi når jeg spiller Limbo, som folk sammenligner det lidt med, jeg var ikke særlig god til det. Men det finder vi ud af, det gør måske bare videoen endnu mere sjov. Men jeg synes bare, vi skal hoppe direkte ind i det og se, hvad Little Nightmares byder på. Er det? En person. En dame. Nå. Jamen, så er vi jo inde i spillet, kan man sige. Ui, pas på. Det er jo lighter. Jeg kan ikke se noget til, hvordan man gør. Sådan løfter man ting, i hvert fald. Og kaster man? Ja. Kan jeg så vælte den her, eller hvad? Nå. Ja. Vi lærer det vel hen ad vejen. Okay. Jeg tænder lige lighteren, så vi kan se lidt. Ui. Jeg tænker faktisk lidt for jeres skyld. Det lyder som om det er for min egen skyld. Men lige skrue en lille smule op for brightness, for ellers så er jeg bange for, at videoen den bliver lidt for mørk. Når den kommer over på YouTube. Okay, ja. Kan vi tænde noget her? Sådan. Yes. Der var noget der. Lad os kravle herind og se. Jeg kan i hvert fald ikke tage den der med. Gå. Sådan kravler man. Jeg skal lige finde ud af knapperne. Der er ingen hjælp at hente her. Jeg vil lige skulle tænde lidt lys. Der må også være en løbeknap et eller andet sted, men den finder vi nok senere. Så. Jeg håber, den her lighter, det er sådan en, der bare bliver ved med at virke. Der var noget, der dukkede mig. Den der. Sådan. Okay. Altså, der er i hvert fald en lidt skummel stemning. Selvfølgelig måske lige har sagt til dem, som ikke lige er til gyserspil, så skal I nok ikke, eller sådan lidt uhyggelige spil, så skal I nok ikke se med her. Så bare roligt, så lave nogle andre videoer, som ikke er så uhyggelige. Okay, det her, det giver sådan lidt en fornemmelse af, hvor lille man egentlig er i forhold til det her sted. Det er sjovt, at trappen er passet ind til os. Hvad er vi her? Tryk. Det kan jeg ikke. Hvad er det? Den tager vi med. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Den er en statue. Ja. Er det en død rotte? Nej, det var det ikke. Det er nogle mærkelige mennesker, der bor her. De har simpelthen møblerne hængende i loftet. Okay, jeg har nok brug for et eller andet her. Nej, sådan der. Ikke brug for noget. Er der en, der har hængt sig selv der? Det tror jeg. Lad ham bare lige hænge lidt så. Så indtil videre virker spillet meget intuitivt i hvert fald. Men det er selvfølgelig også godt nok her i starten, så man lige kan komme stille og roligt i gang. Det er ikke så svært at finde ud af. Men jeg tænker, der kommer nogle puzzles, som jeg helt sikkert ikke kan klare.
Jeg kan godt vide, hvordan man løber. Kan man måske ikke engang. Jeg tænker bare, at jeg får brug for det på et tidspunkt. Der er i hvert fald et hul der, og... Ja, der er ikke rigtig noget. Så skal vi nok den her vej. Føler mig lidt som en lille mus. Det her, det virker som sådan nogle checkpoints. Det tror jeg også, det er. Nej. Hvad gør vi så her? Okay, så rammer vi allerede et punkt her, hvor jeg ikke ved, hvad jeg skal. Det er jo meget godt. Jeg kan gerne den der kasse med, men det tror jeg ikke, jeg kan. Jeg kan bare hoppe op på den. Den der kan jeg ikke hoppe op på, fordi... Den der kan kravle ind i her. Nå, måske kassen. Nej. Hallo? Hjælp! Jeg skal lidt tidligt allerede brug for hjælp. Ja. Nå, Anders, hvad lavede du så her, mens du finder... Ja, det ved jeg ikke, for jeg kunne ikke finde ud af det. Der er jo hænder på den der, ikke? Men den kan jeg jo ikke trække i. Det er... Jo! Det var jeg så stærk nok til. Jeg synes, da jeg havde prøvet. Nå. Sådan er det. Og så løb der sådan en lille hættemåge. Nå, jamen vi kom der videre. Den har jeg ikke lyst til at være i nærheden af, den der. Var det en ile eller sådan noget? Der er også en der. Der er også en der. Lad mig være. Helst. De er lidt klamme. Så kan vi tage den her med. Nå. Det kunne vi så ikke. Jeg kan ikke lide de der hænger der i loftet. De er faktisk ret klamme. Oh no. Jeg tænker, vi kan klatre her. Næ. Okay. Vi klatrer bare på døren. Og så kan jeg ikke se noget som helst. Men det er selvfølgelig nok heller ikke meningen. Ah! Smart. Kan vi tage det med? Nej. Smart nok. Det er lidt sjovt, det der... Det ligner lidt, det er lavet af avispapir eller sådan noget. Oj. Okay. Ah! Lad mig være. Uhuh.
Lad mig være. De var klamme. Jeg var ellers lige på vej op for at tænde den der lampe, der hang i loftet, men det fik jeg så ikke lov til. Wee. De er lidt sjove, de der små nogle. Jeg synes ikke, de er sådan uhyggelige. Jeg synes bare, de er lidt søde. Indtil de angriber mig. I hvert fald. Ej, det tror jeg ikke, det gør. Men de har da fanget lydene rigtig godt. Og her er der virkelig ikke meget lys. Men vi klarer os. Sådan der. Nu kan vi se, hvad vi laver. Det kan jeg sgu da ikke nå. Især ikke, når jeg ikke ved, hvordan man løber. Og der løber man. Okay. Yes. Så kan vi komme ud. Måske. Ups. Ja, det var så første død. Og så endda med noget, der ikke er sådan særlig uhyggeligt. Nå, men så starter vi da her. Okay. Jeg skal lige vende sig til controls. Sådan der. Nå, kan vi åbne den her? Ja, det kunne vi godt. Den er ikke helt nok. Hallo? Nå, det kunne vi så ikke. Jeg ved ikke rigtigt, om der er sådan nogle... Om der er collectibles og sådan noget i det her egentlig. Jeg tænker, at... Hvorfor kan vi komme helt herop? Whee! Nå. Jeg troede lige, at døde af det. Så havde jeg været en lille smule irriteret. Nå, det var da tæt på. Jeg har lavet sådan en super sej glide ting. Så ved jeg ikke, hvad det hedder. lige meget. Ui. Wow, den er lækker. Ja, lad os da kravle ind. Det her, det er jo tydeligvis en, der er kravlet ud og flygtet. Men vi tænker da... Jo, vi skal da ind. Vi skal da ind i det her sted.